Vi er lige ankommet et sted, hvor at jeg skal ud og hente nogle valpe. Der er 9 styks valpe, de mor har mistet mælken, og hvad hedder det? Ja, og ejer ved simpelthen ikke, hvad de skal stille op. Og har prøvet at give sutteflasker, det fungerede ikke. Og nu har det resulteret i hvert fald, at de her valpe her, de har vist ikke rigtig fået det, de skulle have at spise igennem her, hele weekenden her. Så vi har simpelthen bare kørt akut afsted med det samme, sådan at vi selvfølgelig kunne få hjulpet de her valpe og mor. Og vi skal jo selvfølgelig også finde ud af, hvorfor hun lige pludselig har mistet mælken. Men det vil vores dyrlæge tjekke, så snart vi kommer tilbage på internatet. Så nu vil jeg gå ind og få hentet de her små bebser her, så de kan blive undersøgt med det samme, og vi kan komme i gang med noget mad til dem. Så har vi været op og hente valpene og mor. Og det var heldigvis ikke så kritisk, som det umiddelbart først lød med, at de ikke havde fået mad hele weekenden. De havde adgang til valpekost, og de er næsten 4 uger gamle. Så, og de ser fine og runde ud og søde. Mor er sød, hun er lidt oppe i årene, så det var sådan et upsekuld. Hun er 8, så det var jo også sådan lidt sen alder at få valpe i. Men det var absolut heller ikke planlagt. Så nu tager vi os af valpene og af mor, og så når de er 8 uger, så skal de jo selvfølgelig have nye hjem. Men de var i hvert fald rigtig glade for, at vi kom og hjalp. Jeg tror simpelthen, at det blev en alt for stor opgave for dem med så mange valpe og alt det her. Så det er vi jo rigtig glade for, at vi kunne hjælpe både dyr og mennesker. Nu er Nina ankommet til dyreværnet med alle de her dejlige små valper og valpenes mor. Og de bliver lige tjekket igennem nu her, men umiddelbart virker de sunde og raske. Så nu skal vi finde en plejefamilie til dem, og så når de er 8 år gamle, så skal vi finde nye hjem. Hej, vi er en familie fra Amager. Vi har fået lov til at være plejefamilie for Freja og for Højens Valpe, og vi sender et billede.